knappe dit vindue lidt op. Et eller andet. Ja, bare så vi kan få lidt motorstøj ind. Jamen, jeg tager bare lige højere. Okay. Så, jeg tror lige højere. Der kommer bare traffic nu. Ja, fuck med traffic. Jeg bliver bare nødt til at tilpasse mig på jer. Ja, ja. Der var vi. Oh, fuck, mand. Og bare så en bødesving her. Ja. Hvordan gør det? Så vil du lave racing-linjer. Du var måske en bagved. Ja, det må jeg jo ikke. Hold nu. Det var meget sjovt. Den er sikkert standard, den der. Ej, nu kommer der også en anden side. Skal vi have brækket lidt skærme, eller hvad? Det kan godt være. Det var hende kvindemennesket, hende gamle kvindemenneske, var det ikke det? Øj, kæft, mand. Fuck, for sindssygt. Ja, så det der BMW'er der, det er det, jeg siger, man. De gør som totalt psykopater her. Men så kører lidt blød. Ja, bare husk at tage ind til køberen, og så... Jo, men det er ikke op, men derfor er så... Ja, vi ved jeg skal godt. lige holde øje med... Folk, der tog billedet af os. Jeg er fucking ligeglad. Det er sådan en rusten Corolla, mand. Fedt. Oj, det føles vildt, det gør. Fuck, man. Slå af, det lyder godt, mand. I am coming. Igen en BMW, der bare fuldstændig. Det er mig om 2 år. Okay. Øj. Hvor er det alle de folk her forbi? Sådan der. Der kommer bare mange. I hvert fald lad os sige, det er noget andet, der kører i spil. Ja, det er sindssygt det her. Det er meget anderledes, for der er meget fordi der er meget mere... meget mere bakket. Ja, man har fysisk med lige pludselig. Jo, men også det, men det er vigtigt, at du bliver ikke kastet så meget rundt, men det er mere bare for at tage højde for. Det er faktisk også noget vildt. Det er også noget vildt at sidde ved siden af, det vil jeg sige. Det suger helt anderledes i maven. Jeg prøver også på at holde kameraet lidt. Så må man blive her. Og op i køen. Det var så, den blev så overhældet ved mig. Bare giv den nok gas, selvom... Men altså, jeg var at man skulle svinge. Ja, det ved jeg. Så bare for jeg kan mærke, at jeg skal have en anden vurdering, fordi jeg skal tænke på bremse med en bil her. Ja, det skal du. Og jeg tænker, når jeg ser en bane her, så tænker jeg på andre bremse. Ja, det må du gerne lade være med. Ja, og du har været sød til at ikke at køre den helt så hårdt. Nå, det, men jeg tror mig i forhold til, at der var et tidspunkt, hvor jeg kunne mærke, at der var vi lige oppe på bremserne. Nå, der kunne du ikke mere. Nå, men ikke fik det bremse mere, men det var bare at mærke, der var jeg lidt hurtigt på ind i svingen. Ja. I forhold til, at jeg ved. Nå, det kan jeg godt mærke, ja. Men jeg kender jo slet ikke banen, så jeg har kørt efter andre forhold. Ja. En af tingene, hvor du bare gav gas rundt omkring, der var jeg ved at skide i bukseren, fordi jeg kunne ikke se forbi, og jeg kan ikke huske banen endnu, jeg aner ikke, hvordan banen ser ud. Jeg har bare kørt det, jeg kørte dengang, det kørte jeg bare totalt på, hvad jeg turde. Og så bare presset max, ligesom når jeg kørte bag om Fibo i Skorpionen.
læne os. Så er der lige håndskift her. Shit, mand, der var et rumpel. Kameraet, det fløj bare ned i bunden. Derfor jeg bare skal lade mig blikke ind, når vi kommer rundt i svingene. Og bøssesvingen. Ja. Bare lad dem overholde dig højre om, så bare lad være med at blinke. Højre om? Nej, jeg er så om. Nej, jeg er undskyld venstre om. Okay. Lad holde til højre. Undskyld, det var det, jeg mente. Okay. Ja. 90. For satan, så ingenting. Så er det så uhyggeligt, ja. Øj, hvad? Prøv at se, hvordan står publikummer. Oj. Shit, hvor Fuck, lyder det her det er også... det er totalt fedt, der. Ej, alle de fede biler. Jeg kan bare ikke trække. Det var sødt. Ej, der skulle bare lige have haft anden gear. Sådan er det. Næste gang. Sejt, mand. Det kan vi komme op med. Det kunne vi faktisk godt finde på næste. Ja, Det kan vi godt, ja. Jeg tror, jeg hænger på ham. ja, du skal bare passe på, så han har nogle bremser på. Ja. Den har også fået tævne. Prøv at se, den ryger blå, når han skifter gear. Men han er også ligeglad. Han kører totalt racinglinje. Prøv at se, Ja, han holder ikke til siden. Prøv at se, lad os se, hvordan han bliver overhalet. Men nu er der Hold dog Nu kører vi over kæft. bakken. Og motortemperaturen den er bare dødelig. Men den har også bare oliekøler. Ja, men den er også dødelig glad, altså. Det eneste du skal tage at gøre, det er bare at lade den rende i femte til sidst, når du kommer langs strækken, og så, og så slip speederen, ja. Det giver rigtig meget. Og så lige holde øje med, når du kører ud af afsvarten, om der er noget. Hold dog kæft. Bare det kommer. Fuck man, der er mange af dem der. Er det ikke en fjerde? Oj. Jamen det er rent meganerne. Det er meganerne. Ja, men det er ikke så meget det, var bare den måde, du blev overhalet på. Kommer der en Audi nu. Hvad fuck vi indhænder ham, der ikke gør vi det? Jo, det er klart. Men det kan jeg køre i racen. Det her, det kan godt holde op med. Så bare gear ned. Men det er mand, så det kan godt holde på op med. Nå. Ja, den ligger lige bag, så kommer vi helt op og ringe. Ja. Så kommer der mere med. Det er godt, vi hurtigt rundt. Desværre, jeg har ikke mere gas at give jer. Og det ser ud til, at du skal modsat, eller kommer der flere? Kommer der. Øj, hvor er den fin. Prøv at høre. Kan du høre det? Det der, det synes jeg lyder fedt. Det gør det bare. Er du ved at have slidt gummi af ydersiden af dækken? Jeg synes ikke, den skraver så mere. Den kørte bare så mere på kant. Ja. Vi har... Kommer din yndlingsvogn. Min? Venstre om. Nej, han tager den. Skal vi tage den rundt i... Nej, okay, han vi skal kører. ned, vi skal ned i. Hold da kæft, Helt den kører ned langt i, ud. helt ned i, helt ned i, helt ned i, helt ned i, helt ned i. Helt ned og fuld gas, fuld gas. Det var ikke godt, det der. Skide med det. Jeg ved, om det var gået, man kører der kører rundt. Nej, det var det så ikke. Nej, det var dumt. Ja, det er jo klart, det er det, der ikke så giver. godt. Men det kan også være, det er, hvad hedder det? Det kan jo være, det er, hvad hedder det? Ja, det er de andre, jo. Ja, det kan også Ham godt der, Bitte Suki, der han... Er en Suki bagefter? Nej. Så er det, hvordan gør det på mærkelige tidspunkter, så er det lige sidst i svinget, når den gør det. Ja, det er nok, når man lige presser ekstra på citronen. Det er godt det her.
Ja, bagenden det fløj. Ja, det er mit yndlingsområde. Ja. Og pas på, der er støv i luften. Støv i luften. Men hvad... Det ved jeg ikke, der er bare en, der vil ud touch and go. Okay. Det er bare, så er det et tegn på, at vi kan ske have undfold. Det her, det er driftsvinget, ja. Er det det? Det er de altid står og filmer sådan noget. Han kørte så stærk i den der Corolla, så det røg fra baghjulet, når han accelererede. Slap af, den blev presset. Den der. Det gjorde han bare, han var ved at køre. Altså, hvorfor der er uheldshalløj? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor der er. Gul, Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved bare, at det bliver være gul flag. ja. Ja, det er det. Så er det bare give ned. De holder i siden. Smadret, eller hvad? Nej. BMW. Død. Bare bremse op. Han står og ryger. Jeg tror godt, at du kan give gas igen. Det var ham. Ja, okay. Jeg ved bare ikke, hvornår der er... Og så når du lige får din tørtur. Den lyder, lugter ringmand. Ja, tak. Oj, fuck, man. Det er som et svejsværk eller sådan. Ja, det gør det. Fuck, det kan jeg vildt følelse af det der. Er der en karusel nummer 2? Ja, der er mini-karusel, det er det, de kalder den. Det kommer jeg op. Var du ikke er ved at smide den, ligesom jeg var, op over det der lille hummel? Jeg ved ikke, hvor det kommer. Nej, jeg ved ikke, der er rimelig skarpt sving her. Og så lige også over til karusellen. Karusellen kommer nu. Nå, der. Og så er der fred lige nu bagfra, hva'? Det er sådan noget, ja. Det er fedt nok. Så kan man køre.